Hej, velkommen til denne unboxing af et Apple TV. I'm a Trumpster motherfucker. Typer. Det var flængt. Ja, det er sådan, at vi bestilt inde på Elegantens hjemmeside. Og det kommer kraftigt med en kæmpe kasse. Hvis det er en lille boks, vi snakker om, så det er skidt selv. Hvad sker der lige her? Er det her på noget fedt? Her har vi den. Ja. Det var så den. Skal vi lige åbne den? Ja. Kan se, der er rigtig meget plads i den. Der kan vi 10 af den her. Og saksen er her. Lige på den her op. Sådan der. 1080 DVI, Wi-Fi, lækker boks. Rigtig lækker boks. Ja, men her har vi den. Ja. Jeg fjerner sig ind til den. Og her er der mere nede i. Selvfølgelig stikket. Og så er der sådan en lille manual. Apple-mærket og TV. TV. Det er ikke TV, det er bare tilskud der. TV. Ja, og det er jo derfor, jeg har bestilt det, på grund af Apple-sikkerhed. Så det er væk med det her, bare, nu skal den her bare nej. Ja, og så står der Apple TV her, og to af de her ting, og så er der manuelle ting, og så er der klargøringsskilt og opstillingsholdet. Men det var bare det. Vi ses YouTube. Hej hej.